Vi tror, at fremtidens økologiske svineproduktion den er uden kastration. Og det er en stor udfordring, fordi vi ved, at hangrise de, har nogle problemer med, at de kan være mere aggressive. Vi ved også, at, at der er problemer med ornelugt, og det er der også. Vi ved det allerede nu, at det er der også i betydelig grad i økologisk svineproduktion. Så derfor så skal vi prøve med alle midler at få lavet nogle operationelle systemer, sådan så de økologiske landmænd de kan have en produktion, hvor de producerer hangrise uden problemer og med en lav risiko for ornelugt. Og der sætter i det her projekt jo ind på flere felter, dels med foder, men det her, den her arbejdspakke den fokuserer sig udelukkende på indhusning og pasning af grise. Der kigger vi på gruppestørrelse og grupperingsstrategi. Vi ser på, om det betyder noget for deres dyrevelfærd. Vi prøver at lave den bedst mulige indhusning og gruppering, således at vi får bedst mulig dyrevelfærd. Og vi kigger på en bedste strategi for god hygiejne i sti- og udeareal. Fordi vi ved, at hygiejne, hvis du holder en god hygiejne, så kan du forbedre risikoen for ornelugt. Det ved vi fra konventionelle systemer. Nu skal vi prøve det i økologiske systemer. Og vi skal se, om vi kan gøre det sådan set, praktisk overkommeligt for landmanden, og samtidig have en god virkning af det. Vi kigger også på sammenhængen mellem hygiejne og ornelugt på den enkelte gris, og dermed har landmanden en mulighed for at pege nogle særlige risikogrise ud, som han måske kan håndtere anderledes i forbindelse med slagtning. Og endelig så ser vi på, hvad slagtevægten betyder for, med hensyn til ornelugt. Vi ved fra konventionel produktion, at der er en sammenhæng. Vi skal prøve at se på, hvordan den er i økologisk, og det gør vi ved at have grise ved to forskellige slagtevægte. Alt det, jeg her nævner, det bliver gennemført hos 5 økologiske kommercielle produktioner. Det har den fordel, at det kan, hvis det kan gennemføres der, jamen, så kan det også gennemføres i almindelig økologisk svineproduktion andre steder. Så det er sådan set planen.